Fucking slang! Stop nu af, mand! Super! Nu må du vide, hvordan det hævn det føles. Seriøst, fuck, jeg går på noget slik. Det er bare noget, vi ikke har nogen penge, mand. Du ser ham der. Han ligger sgu ikke der. Han ligger ikke. Hvad er det så, mand? Det er noget med penge. Kom her, mand. Skål med dig, mand. Dejligt, mand. Dejligt, du kan ikke få se. Hvor er man gjort Kalle bedre af? Det er det ikke. Jamen, så hvad skal vi have nu? Jeg overgår bare ikke at danse. Så kan jeg tror, jeg siger en. Ja, okay. Det er så sgu noget. Hvor skal vi lige starte med dig? Hvad fanden? Hvad fanden går det ud på? Ja, ved du hvad, Boris, nu har vi opdaget, at du gentagne gange har stjålet for andre børn. Så derfor bliver vi nødt til at bortvise dig. Du må simpelthen finde en anden skole at gå i. Okay. Det er Boris blevet bortvist. Jeg har dit fucking fedt, mand. Nu må jeg på Markus. Jeg skal kræfte med dig. Ja. Fucking hævn! Hævn, mand. Fuck Markus. Så.